Godmorgen. Det er den sidste dag. Vi er alle sammen pakket, nogenlunde i hvert fald. Sengene er okay, nogenlunde rette. Så nu er det bare med at få lidt morgenmad snart, og så skal vi afsted. Okay, kom, så går vi. Vi har taget det der. Se den her. In der Einführung der Wehrpflicht, der Schaffung einer neuen Luftwaffe, dem Wiederaufbau einer deutschen Kriegsmarine. Farmor, hun virker til at have dem. Jeg er meget glad for, at jeg kommer også og sagde hej. Ja, mine forældre, de kom en gang over og hentede mig. Min far, han er nok hjemme efterhånden, så jeg er tre. Så må jeg bare pakke ud. Men det er fedt at gå ud på farmor i går igen, hvor jeg ikke har været sådan 5 dage. Det kan føles som sådan flere uger. Fuck, det er lort og sundt. Jeg er hjemme i min lejlighed. Min dejlige seng på mit dejlige værelse. Det er fantastisk. Jeg håber, jeg kunne lide de sidste 5 videoer eller sådan noget. Men fordi det har været fedt for mig at filme. Jeg tror også, det kommer til at være fedt for mig at redigere. Ja,
jeg har ikke rigtig så meget at sige andet end håber, I kunne lide det. Og vi ses bare nok i næste video. Så I må have en god dag, nat, eller hvornår I nu ser det her. Hej hej.